Hej guys, velkommen alle sammen til den her video. Så i dag vil jeg lave et haul, fordi jeg har været til Shazam i Galø. Men så er der en ting jeg har fået, og den er virkelig flot. En limited edition Shazam Mika medalje. Den er lidt underlig her på filteret, så jeg skifter lige til normal version. Så har jeg skiftet til normal version. Så er den her sådan. Den er virkelig flot. Nå, tilbage til filteret. Grunden til at jeg har filter på det, fordi jeg rigtig godt kan lide at have filter på. Nå. Men jeg fik en goodie bag. Og der er ingen reklame. Ingen reklame. Så først fik jeg den her til en telefon. Jeg finder lige hurtigt min egen. Hvis den kan passe noget i. Sådan, så lader jeg min telefon. Så kan jeg sidde så. Så kan jeg sidde og se Shazam Mika. Nå. Men nede i goodiebaggen ligger der en plakat. Med der subscriber på. Nå, den får vi lige rullet tilbage. Nå, men så finder vi lige et stikker. Nå, men jeg kommer til måske at lave en part 2, fordi at, det bliver nødt til. Nå, og så har jeg en masse glitter og ASMR hurtigt. Nå. Men så fik jeg sådan en her, og jeg gør det ret til den, så det kan være nogle æblebrun. Lille små. Men så fik jeg deres helt eget bog. Et eller andet. Nå. Men der er alt, der spørger, der er deres nummer 1 bog, nummer 2 bog, og deres nummer 3 bog. Og deres nummer 4. Nå, en classic vinderbog. Nå, men vi får lige hurtigt lavet her. En ting her. En face mask. Fine stænger. Solcreme.